Den 8. december. Det ved vi, kvidrede gråspurvene. Vi har nede i byen kigget ind ad ruderne. Vi ved, hvor de kører hen. Og de kommer til den største glans og herlighed, der kunne tænkes. Vi har kigget ind ad vinduerne og set, at de bliver plantet midt i den varme stue. Og så bliver de pyntet med de dejligste ting. Både forgyldte æbler, honningkager, legetøj og mange hundrede lys. Og så spurgte græntræet og bævede i alle grene. Og så, hvad sker der så? Ja, altså mere har vi ikke set, men det var mageløst. Mon jeg er blevet til for at gå den her strålende vej, jublede træet. Det er endnu bedre end at gå over havet, hvor jeg lider af længsel. Åh, var det dog jul. Nu er jeg høj og udstrakt som de andre, der førte sig sted sidste år. Åh, var jeg alt på vognen. Var jeg dog i den varme stue med al den pragt og herlighed. Og da? Ja, der kommer noget endnu bedre, noget endnu skønnere. Hvorfor skulle de ellers således pynte mig? Der må komme noget endnu større, noget endnu herligere. Men hvad? Åh, jeg lider. Jeg længes. Jeg ved ikke selv, hvorledes det er med mig. Glæd dig ved mig, sagde luften og sollyset. Glæd dig ved din friske ungdom ude i det fri. Men det glædede sig slet ikke. Det voksede og voksede, og vinter og sommer stod det grønt. Mørkegrønt stod det. Og folk, som så det, sagde, det er et dejligt træ. Og ved juletid blev det fældet først af alle. Øksen huggede dybt igennem maven. Træet faldt med et suk hen ad jorden. Det følte en smerte, en afmagt. Det kunne slet ikke tænke på nogen lykke. Det var helt bedrøvet ved at skilles fra hjemmet. Altså fra den plet, hvor det var skudt frem. Det vidste jo, at det aldrig mere så de kære gamle kammerater, de små buske og blomster rundt om. Ja, måske ikke engang fuglene. Afrejsen var slet ikke noget behageligt. Og det var del 3 af Græntræet. Og nu har Græntræet fået et indblik i den her herlige stue, som man kommer ind i. Og man bliver pyntet med æbler og honningkager, og alt ser fantastisk ud. Og han tror jo, at der også må ligge noget endnu vildere efter, fordi hvorfor skulle de ellers pynte ham? Men hvad tænker du om sådan en tilgang til den fremtid, man går ind i? Ja, ved du hvad, Emily? Hvad det en farfar sagde altid? Nej, hvad sagde han? Han sagde altid, pas på, hvad man beder om. Gud hører bøn. Ja. Og vi kan så få så travlt med at bede for noget, sige frem til noget, arbejde hen med noget. Og så når vi får det, vi vil have, så finder vi ud af, at der er også en pris at betale. Ja. Vi skal også efterlade noget. Og nogle gange kan det være svært, ikke? Og det er det, vi hører om. Ikke? Det koster noget. Ja. Man skal bevæge sig, man skal flytte et andet sted, man skal sige farvel til nogle ting, man siger goddag til en hel masse nye ting, men man siger farvel til en hel masse andre ting. Ikke? Jo. Og så man er så optaget af alt det, man tror, at jamen, det her det bliver godt, og det bliver godt. Det er ikke, fordi det ikke er. Men der er bare en anden side. Og den side, det er, at det koster også noget. Ja, og jeg tror, som vi også har været inde på før, altså det her med, at man har så travlt. Mm. Men som Græntræet også oplever her, når man så får lov til at komme videre. Altså, der er en ny sæson, der melder sig, eller et nyt kapitel i ens liv. Men uanset, hvor du har været, så skal du også slutte et kapitel. Yeah. Og det kan gøre mega ondt. Altså fordi det. At lige meget hvad, vil jeg næsten påstå at sige, altså, så har du jo været i det, du har oplevelser, erfaringer, et eller andet form for tilhørsforhold til, ja, hvor du har været, og det går i stykker. Ja. Eller det skal i hvert fald brydes, for at du kan komme ind i det nye. Og det sker og uanset det har, hvad. Ja. Tænk tilbage, Emily, hvor mange du har kendt igennem dine skoleår. Ikke? Hvor mange har du holdt fast i? Ikke? Din bedste veninde i 8. klasse, ja, eller et eller andet. Mm. Ikke? Og så går det op for en, at ja, jeg er kommet videre, og ja, det er fantastisk godt, og ja, alt er fint, men der er også det, at man mister nogen på vejen, man mister et eller andet på vejen, ikke? Og det kan man så kigge tilbage på, men jeg synes, det er vigtigt, at man kigger tilbage på det med taknemmelighed, i stedet for at være ked af det, fordi man kigger tilbage og siger, hvor var det fantastisk, at vi havde hinanden i 8. klasse. Ja, ikke? Jo. Og det synes jeg er vigtigt ting at tage med. Det tror jeg også, og jamen, det er rigtigt. Altså, vi har jo boet mange forskellige steder, og jeg har da tit haft den der
Eller også dengang jeg fandt ud af, at vi skulle tilbage til Danmark faktisk. Det var da også sådan, åh, det glædede jeg mig bare til. Ja. Det blev bare fedt at komme hjem, og, og så skulle jeg bare starte i 9. klasse, og alt var bare fantastisk. Men så skulle du også sige farvel til Ernest, jo. Ja, jeg havde en rigtig god ven. Han var fantastisk. Han var rigtig skønt. Vi glemmer aldrig Ernest. Ja, men man møder de der mennesker, som man bare ikke glemmer, og det... Ja. Altså, det tager også noget af en, når man skal sige og farvel. Vi glemmer nogle gange, hvor meget det har beriget vort liv, ikke? At selvom da man så var i det, så tænkte man, nå ja, og han er da også lidt skør, eller... Lidt? Vi kan måske godt sige, der var en del skørhed, men... Og i det, så tænker man bare ikke over det. Ja. Altså, ligesom grænsred her, man tænker bare ikke over, at ens plet, altså der, hvor man er formet fra, at det faktisk kan være utrolig dejligt at være i. Men en ting, som vi kan huske i den juletid, det er, at vi får også lov til at tage alle dem med os i vort hjerte. Ja. Ikke? Jo. Alle vores oplevelser, alt det, vi har oplevet, som er godt, det kan vi tage med. Og alt det, der gør ondt, det kan vi så bede om at få lært om. Mm. Og bede om at kunne komme videre og lægge det fra os. Ja. Det er en julebudskab, vi skal huske. Helt sikkert. Og Gud, han hører bøn. Det skal vi også huske. Som den kloge farfar, han sagde. Så hører Gud altså, hvad vi beder for. Og det oplever grænsredet også her. Så lad os se, hvad der sker med grænsredet næste gang.